Hej, det er Clovis igen. God aften. Hvad? God aften og velkommen til Monsun TV. Mit navn det er Patricia. Og mit navn er Tsnim. Og inden vi lige går for alvor i gang, så skal vi lige tage vores forbeholdsregler og skal lige spritte af, fordi at I ved corona, og vi har ikke lyst til at have bakterier over alles. Så det, vi spritter lige godt af, og vi kender alle sammen alle de gode metoder, der er til at spritte af. Så det er så godt. Og nu lugter vores fingre rigtig dårligt af sprit. Så nu kan jeg ikke trykke vejret. Så nu hopper vi videre. Hvad skal vi se først? Hvad skal vi se? Jamen, vi skal se, et lille indslag fra ministeriet af, fordi der er nogen, der er blevet afsløret i nogle spændende ting og sager. Så men jeg sender den videre til Petra. Hallo Petra? Ja, tak ind på studiet af. Vi står jo netop her på Christiansborg, fordi vi har fået nogle oplysninger om, hvad der egentlig er i spildevandet fra Nordfoss. Og 80 tons af det er organisk materiale. Og vi har fået nogle oplysninger om, at det faktisk stammer inden fra selve Folketinget. Og vi står foran det toilet, hvor det meste af det kommer fra. Så lad os gå ind og tjekke det ud. Ja, altså der er to toiletter herinde, og Eske, vi har lige fået fat i Eske Remand fra Bagpartiet. Hvad er din kommentar til, at Nordfoss vil udlede så meget spildevand med 80 tons organisk materiale ud i Øresund? Så først og fremmest er det et upassende sted at spørge mig, men også i Bagpartiet selvfølgelig, vi synes jo, at det er noget værre noget. Altså, det er jo en masse afføring og en masse fosfor og alt muligt, der kommer ud i vandet, og det er jo ikke sundt for noget natur i verden. Så det står vi selvfølgelig ikke indenfor. Nej, men så forstår vi bare ikke, hvordan at jeres VVS-udbyder kan fortælle os, at det meste af det organiske materiale, der vil blive udledt, det kommer netop fra jer og fra de her toiletter. Hvorfor tager I ikke ansvaret for det? Fordi der ikke er noget at tage ansvar for. Jeg har ikke noget med det at gøre personligt, så jeg tror, det er noget andet, du skal have fat i. Altså. Men har du ikke pligt? Jeg skal lige ud og skide igen. Du må lige vente. Ja, så altså, vi må jo prøve det fra en anden vinkel af, hvis vi ikke kan få flere kommentarer. Ikke? Ja, lad os. Ja, please. Står I her stadigvæk? Kan man ikke få lov til at skide i fred nogle dage? Please, sluk det der kamera, gider du? Bare sluk det. Okay, hvor fanden har de her informationer fra? Vi har det jo. Vi undersøger jo alting, og vi kan jo se, at der er nogle uregelmæssigheder i de informationer, som borgerne får. Men det er ikke meningen som journalist, at du skal være en pålidelig kilde ud til folket? Jeg er en pålidelig kilde. Nej, for det er ikke herinde, det kommer fra. Hvor er det så? Det er inde ved siden af. Inde ved siden af? Ja, historien tog herved en drejning, men vi skal nok sørge for, at I, som ser på Monsun TV, får nyhederne først omkring, hvad det egentlig er, Inger Støjberg, hun laver ind på toilettet, og hvor meget af de 80 tons organisk materiale, som hun egentlig lukker ud. Tak herfra. Og tak fra Petra. Det var nogle meget spændende nyheder, der lige var fra Eske og... Det var meget overraskende, at der lige var Inger Støjberg ude på det toilet. Men nu skal vi videre. Til skolesamtale. Ja. Nogle gange så går det ikke så godt. Nej. Så går det sådan lidt mærkeligt, ikke? Ja, det er aldrig behageligt til skole hjem samtale. Lad mig også lige se. Vi skal snakke med jeres datter, Lise Lotte. Hun, ja. Hun følger ikke med timerne, og hun... Jeg begyndte at have på kanten til voldelig adfærd. Voldelig adfærd? Altså, hvad mener du med det? Hun er konstant sur. Skubber sine venner væk. Jeg er meget bekymret for hende. Hun er aldrig hjemme. Ja, vi får ikke sådan besked fra hende. Nej. Nej. Ja.
Men det, er jo, det tænker jeg jo er på, jeres side, altså det skal I vel snakke med hende om. Og... Er hun overhovedet i skole? Altså kommer hun eller hvad? Ja, ja hun er i skole. Faktisk næsten hver dag. Så, men det er selvfølgelig meget bekymrende, at, I ikke ser hende og I ikke ved, hvor hun er. Hvad laver hun i for eksempel i frikvarteret? Ja, hvem går hun med? Altså, har hun ikke nye venner? Hun har altid været gode venner med Greta og Finn. Hun er begyndt at gå med, Oscar og Victor, og dem er jeg faktisk ikke helt sikker på, om, de er god indflydelse på hende. De er ikke mine elever, de går ind i, parallelklassen. Oscar og Victor? Altså... Har du hørt dem? Altså, nej, det har jeg ikke. Det har jeg heller ikke. Vi ved, tror jeg, vi ved, hvem det er. Nej. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at I snakker med jeres datter om, altså, hvem hun er venner med og hvem hun omgås. Og så tror jeg, det er rigtig vigtigt, at I får jeres datter hjem og er hjemme hos jer, så I kan snakke med hende om tingene. Altså, det er en rigtig god idé. Ja. Men jeg er lidt svær. Og hun er ikke så meget. Ja. Rigtig vigtigt, at I viser hende, at I, er der for hende. Og at I tænker på hende. Og at I bekymrer jer for hende. Ja, men vi skal nok... Prøve at snakke med hende. Ja. Jeg har lige nogle hurtige spørgsmål. Ja. Okay, trives hun derhjemme? Ja. Ja. Ja, det synes jeg. Er hun på medicin? Nej, ikke på medicin. Nej, nej. Altså, har hun en, sygdom? Nej, nej, hun har ikke nogen sygdom. Ikke blevet af i hvert fald. Nej. Ja, det var en af de sidste spørgsmål, jeg havde. Tak for det. Tak for det. Jamen, det gik ikke så godt. Altså, det er mærkeligt bare, det skifter tøj og sådan noget. Ja, der var lige noget med det tøj der. Ja, det var sådan noget mærkeligt derovre. Det må man lige sige, der var noget med det tøj der. Mm-hmm. Men vi skal simpelthen videre. Vi skal lige finde ud af, hvordan det er at være høj. Sådan høj. Fordi det er jo bare lidt forskelligt, når man har nogle forskellige højder. Så vi skal lige se 4 fordele og 4 ulemper ved at være høj. Jeg synes, det var en god uge, Måns. Ja, jeg synes, det var sådan en dejlig mandag i morgen sammen. Men selvfølgelig med dansk, det var selvfølgelig sådan. Men det gik der, og den gik også okay hurtigt. Skal vi nu til det igen? Skal vi til det? Magnus, kan du ikke nå? Ja. Hey, Magnus, kan du lige hjælpe mig? Min telefon ligger der, jeg kan ikke nå den. Jo.
Tak, Magnus. Altså man kan sige, fordelene ved at være høj, de er ret gode. Ja. Yeah. Man kan så også godt sige, at ulemperne, de er ikke så fede igen. Nej. Nogle gange er der så træls at være så højt. Ja, det kunne det godt se ud på. Mm-hmm. Men nu skal vi til en spændende musikvideo. Mm. Ej, den er virkelig sjov. Jeg skal se med. Fuck mit liv, hader mig selv. Jeg vil slå mig selv ihjel. Fuck mit liv, hader mig selv. Jeg vil slå mig selv ihjel. Fuck mit liv, hader mig selv. Jeg vil slå mig selv ihjel. Fuck mit liv, hader mig selv. Jeg vil slå mig selv ihjel. Jeg har depression og angst, så jeg skriver denne sang om mine mentale problemer. Tror ikke at de forsvinder. Græder i badet derhjemme. Sidder bare her og hader mig selv. Skriver om det på min Tumblr-blog. Jeg har en tat på mit ben, hvor der står fuck. Min neglelak er sort, ey. Livet det er noget lort, ey. Hør ikke hvad de voksne siger. Elsker emo-piger. Min mor siger, jeg skal styre mit teenage-flip. Det her er mit liv og ikke en fase. Det forstår hun ikke. Fuck mit liv, hader mig selv. Jeg vil slå mig selv ihjel. Fuck mit liv, hader mig selv. Jeg vil slå mig selv ihjel. Fuck mit liv, hader mig selv. Jeg vil slå mig selv ihjel. Fuck mit liv, hader mig selv. Jeg vil slå mig selv ihjel. Vil ikke høre på Jilly og det lort. Verden er ved at gå i sort. Vil ikke engang høre på mig selv. Tror jeg slår mig ihjel. Måske med et nakkeskud. I kan bare begynde at tude. Men jeg er egentlig pisselig glad. Når I hører det, kan I bare tage mad. Har makeup rundt om øjnene, så jeg hører til visigøjnerne. De giver mig godt nok bank, og jeg har ingen venner til at flanke. De kalder mig nassekongen, har nemlig ingen penge på lommen. De slemme drenge er emo nu, vi kan ikke os som andre kunne. Fuck mit liv, hader mig selv. Jeg vil slå mig selv ihjel. Fuck mit liv, hader mig selv. Jeg vil slå mig selv ihjel. Fuck mit liv, hader mig selv. Jeg vil slå mig selv ihjel. Fuck mit liv. Jeg hader mig selv, jeg vil slå mig selv ihjel. Vi skal se vores næste indslag, og det er TikTok. Det er den nye note. If she can't clap without her hands, then I don't want that bitch. I feel like. Wait. Trying to admit, but you just can't break the feeling. That sweet spot, put me in your mouth, baby, and eat it to your teeth, right? Wait, bitch. Say you got that sack, I got that sack, but ain't no ones of mine. Nope. My little bitch say I'm getting too ain't finished yet. Get another bitch. Got a riding dick screaming hee haw. Let me proud, girl. You a cowgirl. Tonight I wanna be hers. Say he likes a good time. Go through moments when you ask how my day go. Put up a phone on his blueberry. You can't touch this. Hey. Go hit
bitch, even when I'm crying crazy. Yeah, I got boy problems. That's the human in me. Bling, bling, then I solve them. That's the goddess in you me. You could've had a... Try to take my man now, boo. Boo-hoo-hoo. Bad bitch, not committal. Help you with your career, just a little. Jamen, det gik ikke så godt, tror jeg, i TikTok. Nej, det er lige, det er lige med at holde tungen lige jeg rundt. Tror, det er svært i virkeligheden. Altså, ja, det ser sådan ud i hvert fald. Ja. Det er lige med at kunne alle de, der danser det. Ja, du. Hun kan godt. Eller noget. Jeg synes, vi skal videre til Malene og hendes AA-møder. Så ja, kig med. People say I got a drinking problem. That ain't no reason to stop. Velkommen til årets første AA-møde. Og formålet med de her møder, det er, at vi alle sammen møder op og deler en historie, en akavet historie, som er lidt svær at gå med alene. Og siden det kun er mig, som skal fortælle mine akavede anekdoter, så er det mere terapi for jer, så I kan sidde og have det rigtig godt med jer selv, imens jeg sidder og fortæller, hvor akavet jeg er, og de pinlige historier, jeg oplever i mit liv. Så jeg synes bare, vi skal gå i gang. Og vi starter året ud med en historie, som jeg kalder Hos Bageren. Den her historie, den foregår i... Den foregår tilbage i 2014, tror jeg. Jeg gik i 8. klasse. Og på min folkeskole, der var det sådan, at 7. klasserne og op efter, det vil sige 8., 9. og 10. klasse, de måtte gå ud i spisefrikvarteret og købe frokost, for eksempel. Og jeg var så gået over i den Kvickly, der lå lige over for os, for at sammen med nogle venner for at købe noget mad ved bageren. Og der var sådan lidt meget kø, altså i frokosttiden, så er der lidt run på hos bageren. Og jeg står lidt ude ved siden sammen med mine venner, som også står i kø. Og den her bæredame, der stod derinde. Jeg har ikke set hende siden. Jeg håber, hun har det rigtig godt. Jeg har ikke turde gå ind i Kvickly, siden det her det skete. Ren frygt for at støde ind i hende igen. Men jeg håber, hun har det godt. Og jeg håber, at der ikke er andre kunder, som er ligesom mig. Men... Så... Hun står... og ekspedierer, og hun er skildret, og det er selvfølgelig, det er helt fint, alle er smukke, alle er lige værdige, alle er perfekte, som de er, men hun er skildret, og hendes skildøje, det er så, skal man sige, voldsomt, at når hun kigger lige ud, så hendes øjne, de går herover, så
Måske har nogen allerede regnet ud, hvad det her det kommer til at ende med. Men hun står og ekspederer en før mig. Og jeg står lidt og snakker, og så lægger jeg mærke til, at nu er det min tur. Og hun kigger så på mig og spørger, hvad skal det være? Men fordi at hun er... Jeg havde ikke opfanget. Jeg havde simpelthen ikke opfanget, at hun var skilleret. Så jeg troede, hun kiggede på en anden. Så jeg var bare sådan, nå okay, det er ikke min tur endnu. Okay, fint, så stiller jeg mig bare væk. Så spørger hun så igen, sådan lidt mere fast, sådan, hvad skal det være? Og så stiller jeg mig op foran hende. Sådan som om, okay, det er min tur nu, så hun skal spørge mig om det her. Så kigger hun igen, nu kan hun begynde at blive irriteret. Det forstår jeg godt. Så spørger hun, hvad skal det være? Men jeg har stadig ikke opfanget, at hun er skilleret. Så det jeg gør, det er, at jeg bare sådan, jamen, hvem er det, hun kigger på? Så jeg vender mig om for at se, at der står nogen bag ved mig, som er sådan den, hun kigger efter. Så jeg vender om og kigger. Der står ikke nogen bag ved mig, udover mine venner, som står herovre. Altså, og så bliver hun bare endnu mere irriteret og sådan, hvad skal det være? Og så gør jeg det kraftigt igen. Jeg gør det 3 gange, og jeg vender mig om, før jeg endelig finder ud af, eller før jeg endelig lægger mærke til, eller det går op for mig, at den her stakkels kvinde er skilleret, og hun prøver egentlig bare at ekspediere mig. Og så fik jeg bestilt min pølsehorn. Og jeg har aldrig nogensinde trådt en fod i den Kvickly siden af ren og skær skam. Til slut så vil jeg gerne sige tak til alle, der mødte op og lyttede til min historie. Jeg håber, at I har det bedre nu. Jeg har det forfærdeligt, fordi at jeg blev mindet om den her historie. Men der er ikke andet at sige nu, end at tak for i aften. Og tak for, at I kom. Og jeg håber, at vi ses til næste AA-møde. Ja, jeg forstår godt, det var lidt... Det var lidt nogen akavet. Det er meget akavet. Ja. Yeah. Jeg tænker ikke, hun har ikke lige synderligt meget lyst til at gå tilbage end lige forløbet, tror jeg. Overhovedet ikke. Det tror jeg heller ikke. Nej. Hun har lyst til længere. Mm. Mm-mm. Men vi skal tage videre. Ja, til næste indslag. Mm. Og det er nogle klip. Tess Nym har lidt svært ved at sige det, men det er en masse cliffhangers. Så det tænker jeg bare, vi sætter på nu. Og så prøver vi at få Tess Nym til at stoppe med at grine. Hej. Hej. Vil du ikke med på en dag? Nej, tak. Jamen, det vil være spændende at se, hvad der vil ske efter. Som I kan se, så er Tess Nym har nogenlunde kommet til fatning. Ikke helt. Det, vi arbejder stadig på det. Men vi håber, at hun
når slutningen er her, at så er hun nogenlunde ved fatning. Så vi skal lynhurtigt videre. Til musikvideo, ikke? Jo, vi skal se en musikvideo. En god Hanny Montana. Hanny Montana? Montana klassiker. Så kig med. Det var noget af en musikvideo. Yeah. Ja, det var god. Virkelig god musikvideo. Og Tess Nima er kommet lidt til sig selv igen. Det med lidt tårer i øjnene og... ja. Og sådan siger jeg ikke, at jeg er kommet til sig selv igen. men det var faktisk alt, hvad vi havde for i aften. Tak for det hele, farvel. Ja, jeg håber, vi ses igen i jeres tv i... næste uge på fredag. Ja, præcis. Og I kan altid finde os på Instagram. Og YouTube. Og Facebook. Simpelthen. Så vi takker af for den her omgang. Ja, det og godt. Pas godt på jer selv. Vi skal lige huske at spritte af en sidste gang, fordi at, nu har vi jo lige... rørt hinanden. Ja, det var upassende. Men ha' det godt. Ja. Pas på jer selv. Og hygge jer. Vi vinker farvel med nye rene hænder. Min mobil var lige ved at falde ud af lommen der. Ej, jeg kan ikke trykke vejr.